Hej, jeg hedder Mikkel, og jeg kan komme ind i den der store tromme. Prøv at komme og se, den er ikke fake, fordi det er kun sådan en lille hul der, ikke? Den er ikke meget større end mit hoved. Og jeg kan ikke komme hele vejen igennem. Så der er ikke noget snyd ved den. Så hvis jeg lige kravler ind i den, så kan I se, at det er altså meget, meget svært at komme ind i sådan en. Så hej. Kan I se, den er ikke fake, fordi jeg kan ikke komme ud der. Og der er kun hullet. Kan I se? Og ja, nu sidder jeg altså herinde. Så I skal lige vente på, at jeg kommer ud, så skriver vi os ind i Guinness Rekordbogen, ikke?